Hallojser derude, og velkommen til endnu en episode af Vi Tegner. Det her, det er vores lille påskespecial, for i dag så skal vi nemlig tegne påskeharer og påskekyllinger. Og vi laver to forskellige af hver. Vi laver en, der er lidt nemt for dem, der er knap så øde, og så laver vi en, der er lidt sværere, hvor vi bruger nogle af de der 3D-metoder, som jeg viste jer i en tidligere udsendelse. Så har I lidt tegninger til gækkebrevene. Rigtig god fornøjelse. Så. Her i første omgang, så laver vi vores cirkel. Finder midten. Slår den vandrette streg. Og så laver jeg en krop til, som er ligesom sådan en omvendt æg, kan man sige. Men den får sådan lidt æggeform på kroppen. Sådan. Og så placerer vi øjnene. Jeg laver også lige sådan en lodret midterlinje, som vi har lært. Jeg laver et øje og et til. Øjenbryn. Så laver jeg en næse, en trekantet næse. Og så giver jeg den sådan nogle store, runde kinder på hver side. Og så får den fortænder her. Kan vi lige give den lidt prikker der, så det ser ud som om den har lidt knurhår. Og laver det mørke inde i øjnene, selve pupillerne. Og ørerne. Jeg laver det ene lidt bøjet. Det synes jeg ser sjovt ud. Men hvis man synes, det er for svært, så kan man godt nøjes med at lave to lange ører. Og så får den lige lidt hår her. Så skal vi have lavet kroppen. Vi har to arme. En der. Og en der. Og så skal den have nogle ben. På siden af æggeformen. Og så vil jeg tegne et æg. Et påskeæg, som den holder mellem hænderne. Og så er det bare om at viske ud alle de overflødige streger og cirkler, som vi ikke skal bruge mere. Og også lidt heroppe ved kinden. Sådan. Og ægget, det kan vi lige give lidt mønstre. Jeg laver sådan en streg her, så laver jeg sådan nogle ovaler på den. Så kan der være sådan en bølget streg, man kan lave. Eller bølget linje. Så har vi sådan et. Man kan jo lave de mønstre, man nu har lyst til på ægget. Og så lige de sidste detaljer. Og så har vi en sød påskekanin eller påskehare. Vi vil nu prøve at lave en påskehare, som er lidt sværere at lave end den, vi lige har lavet. Den er til de lidt mere øvede. Vi bruger den samme metode, som vi brugte, da vi lavede vores 3D-figurer, eller 3D-hoveder her forleden dag. Men nu tilføjer vi også en krop. Først så finder vi toppen og bunden af ovalen. Laver sådan en halvcirkel. Og laver også en den anden vej. Så allerede nu vil jeg begynde at placere kroppen. Vi har nakken her af kaninen. Og så laver vi sådan en form her. Godt. Vi kan placere øjnene på hver sin side af den vandrette hjælpelinje.
Vi giver den nogle kender i form af en oval, en vandret oval. Vi laver den trekantede næse, og allerede her vil jeg begynde at viske nogle af hjælpelinjerne ud, og som vi ikke skal bruge, sådan. Den får en glad hare mund med nogle store fortænder. Øjenbryn og ører. Og igen, det knækkede ører, som jeg er lidt glad for. Synes jeg ser sødt ud. Godt. Så skal vi have lavet kroppen. Hvis vi forestiller os, at vi også har bunden her, så prøver vi at lave en form, der går med kroppen. Og det samme vandret. Lidt ligesom vi gør, når vi laver vores ovaler, den følger bare formen i stedet for. Skal den have nogle arme? Og jeg laver sådan nogle små fingre her. Jeg venter lige med den anden arm, og det skal jeg vise jer om lidt, hvorfor jeg gør det. Men vi kan lige lave benene. Nogle kaniner har jo nogle store bagben og store fødder. Sådan. Og så laver vi lige en lille hale, for den kan man nemlig se fra den her vinkel. Grunden til, at jeg ikke har lavet resten, det er, fordi jeg også gerne vil have, at den her holder et stort påskeæg. Så jeg tegner et æg. Så det ser ud, som om den holder den der. Og så er det bare om at viske, så vi tydeligt kan se ægget. Og her ved armen kan vi også viske nogle af linjerne væk, så den står lidt tydeligere frem. Fødderne laver vi færdige. Den anden fod kan man lige se lidt af herover på den anden side. Og igen kan vi give ægget lidt mønstre. Husk, de skal være sådan lidt halvcirkler, ligesom resten. Hvad skal vi lave hernede? Vi kan lave sådan en der. Så har vi lavet vores påskehare, og så kan man jo altid lave lidt pynte med lidt græs, og måske lidt påskeliljer, som vil se nogenlunde sådan ud, ikke, tror jeg. Og så har man en fin tegning til sit gækkebrev, for eksempel. Kunne man jo godt lave sådan en sød tegning til. Sådan. Giver den lige lidt plys på kinderne. Og så er vi vist ved at være færdige med vores påskehar. Nu skal vi så have lavet nogle påskekyllinger, og vi starter med at lave en nem påskekylling. Starter med en cirkel. Finder midten. Slår en vandret streg og en lodret. Så laver vi nogle øjne. Og et lille fuglenæb. Og nu gør jeg så noget andet. Jeg markerer lige, at den har en hals. Det gør jeg her. Og så her oven på hovedet, så laver jeg toppen af et æg.
som er sådan lidt krakeleret, så man kan lave sådan nogle hakker, så det ser ud som om det er en æggeskal, den er på hovedet. Lidt tykke kinder, det kan man godt gøre sådan, så ser den lidt mere nuttet ud. Den sidder i et æg, så resten af ægget skal vi have lavet der. Og igen nogle hakker, så det ser ud som om det er en æggeskal. Den nederste del af æggeskallen, den sidder i. Lige lidt mange streger her. Jeg visker lige lidt ud. Det må man godt. Det er tilladt at lave lidt småfejl. Det sker fejl. Sådan, så har vi en kylling i et æg. Og hvis man har lyst til at pynte ægget lidt, ligesom ved påskeharen, så kan man jo lave nogle mønstre, der går henover. Lidt forskellige mønstre, så det ser ud som om det er malet ægget, ikke? Nej. Der kom lige lidt for mange hakker der, synes jeg. Jeg laver nogle cirkler i stedet for. Sådan der. Så. Hvis man nu vil få det til at se lidt tredimensionelt ud alligevel, så kan man lave nogle hakker her bagved. Nu skal I se her. Der. Og så kan man male det mørke, så ser det ud som om, at ægget går hele vejen rundt. Sådan. Så laver vi den sidste kylling. Vi prøver at gøre den tredimensionel. Vi starter med en cirkel. Bunden, toppen. Laver halvcirklen. Og også en vandret. Giver den nogle store øjne. Så den fremstår mere nuttet. Et lille næb. Så skal den have en lille kyllingekrop, som kunne minde om et æg, der er vendt på siden, og en lille hale. En lille fjerspids. Så skal den have nogle vinger. Og benene, der kunne man for eksempel lade dem gå lige ned, men jeg kan godt lide, hvis de går lidt skråt. Det gør det hos rigtige fugle. Og så laver vi nogle klør. Så er det bare om at lægge lidt detaljer på. Jeg visker lige hjælpe stregerne lidt ud her. Dem har vi ikke brug for længere. Og så vil jeg gerne give den nogle kinder. Lidt større kinder. Og lidt totter oven på hovedet. Sådan der. Og den står ude på en græsmark. Så. Der har vi vores lille kylling. Det var alt for i dag. Kan have en rigtig god påske, og vi ses igen i næste uge. Hej. Det var så vores lille påskespecial. Jeg håber, I har følt jer inspireret til at tegne flere påskehar og flere påskekyllinger, og muligvis pynte jeres gækkebreve med flotte tegninger. Vi ses næste gang. Kan I have det godt. Hej.